så er der jo ånden, så er der jo de mennesker, der har skabt det, så er det jo bare iveren om at skabe og hygge sig og have det fedt. Det er der stadig. Det er varme, menneskelig varme, fællesskab og et frirum. Et sted, hvor man kan få lov til at være sig selv. Og lige så søgt det lyder, så er det faktisk sådan. For os var det et frirum for afløb for de negative energier, der var, hvor mor og far og andre voksne ikke var til stede, andre end Bo. Et kan man sige, ukontrolleret, kontrolleret område uden mor og far. Det er jo også fællesskab og det frie, kan man sige, der var herude også. Præcis. Ja, fællesskab. Ja. Vi hjælper hinanden, og at vi er ret, hvad kalder man det? Sådan open-minded. Ja, og at der alle er lidt velkommen her. Altså, vil jeg sige, det synes jeg har været det. Uanset om man rent faktisk skater eller ej. Det har jeg følt. Vi har jo ikke selv skatet, men jeg blev budt velkommen, ikke? Jo. Og så synes jeg, at kreativitet og opfindsomhed og nytænkende, det synes jeg er det, der rummer det. Ja, miljøet og graffiti, altså, faktisk. Ja. Altså alle væggene rundt om. Det ville være lidt surt, hvis vi mistede det. Men ja, det holder os også sådan. Altså, det er stadigvæk et sted, man kan komme og være sammen med sine homies. Så Hal 12 er selvfølgelig ramperne, men vores ramper har altid været sådan semi-dårlige, så Hal 12 er meget mere end ramper. Ja. Hvis det ikke der var nogen ramper, så ville vi bygge noget. Jeg tror, udover sådan den nemme, der bare er fællesskab, så tror jeg også bare, at måske sådan, tilholdssted, vil jeg sige. Det er sådan, jeg tror, især en gang, hvor man kan se, at folk kom fra sådan vildt mange forskellige lag og steder, var det fedt, at der alle havde et eller andet fælles sådan, tilholdssted. Ja, jeg tror i hvert fald meget også bare, det var et sted bare at hænge ud med venner. Præcis. Og sådan, hvor vi skatede, men så også lavede alt muligt andet. Og havde frihed til at lave de ting, vi havde lyst til. Og den slags. Det er kaos under ansvar, tror jeg. Ja. Et sted, hvor ting sker. Og sådan, hvor man også kan bryde reglerne på de rigtige tidspunkter og steder, synes jeg. Det er også en stemning. Altså, hver gang jeg går ind ad de døre i Hal 12, så slapper jeg næsten af. Ja. Så kommer man ind, og så glemmer man lidt det hele og bare kigger på Bjørn, der skater. Ja. Selvom jeg ikke selv skater. Så det er ligesom bare... Det er en ro på en eller anden måde. Samtidig med det er et kaos. Men også frihed. Det har været meget, meget, meget social skatepark at være i, ikke? Det er måske derfor, vi er så dårlige til at skate. Der er unge mennesker, der er liv, der er kærlighed, der er plads til alle. Ja. Det er 100% fællesskabet. Ja. Altså, jeg vil overhovedet ikke være den samme person lige nu, hvis jeg ikke var i Hal 12 og aldrig mødte op i Hal 12, ikke? Fordi det har basically formeret hele sådan mine teenageår, og altså, fællesskabet var pissefedt. Når man er et skateboarding-fællesskab, så deler mange personer præcis det samme. For eksempel, hvis man gik til en fodboldsklub, så er lidt nogen, der de går til fodbold, men det er ikke deres sådan, livsstil på en måde. Nej. Men her om hallen, så er folk meget dybere ind i det, og man deler det samme. Uden at vide det, har vi haft et sted, hvor der ikke var nogen voksne steder, hvor vi skulle være de voksne på en måde, og holde events og have overblikket. Mm-hmm. Og det har vi haft. Jeg var egentlig ikke så vemodig over, hvad jeg har haft, eller at det ikke er her længere for mig, men at det her sted ikke er her længere til de næste generationer, der kommer til at have et sted, hvor der ikke er nogen voksne. Altså, Hal 12 handler om ikke at sige nej. Hal 12 handler om fucking have en ja-hat på og gøre ting. Præcis. Selvfølgelig skal der være restriktioner. Det skal ikke være fuldstændig anarki, men Hal 12 handler om at give de unge lov til at være unge. Ja, godt. Frihed. Frihed til at gøre, hvad du har lyst til. Ja. Og frihed til at have mulighed for at gøre, hvad du har lyst til. Er det? Jamen, jeg synes, at det Hal 12 kan rigtig meget. Det er et fællesskab, og det er virkelig åbent. Det er super nemt at komme ind i. Jeg har brugt det ekstremt meget i perioder, hvor det er godt for en at have folk, man er omkring, at have en hobby, man dyrker sammen. Ja. Og det spreder en masse good vibes, så det gør en sådan dejlig varm ind i. Men også, du behøver ikke være særlig god. Altså, folk går helt amok, du laver en ollie flat og sådan noget. Jeg kan skide godt lide det. Altså,
90% af tiden, jeg kommer ned i halv 12, så er det faktisk ikke for at skate. Det er bare for at hænge ud med folk. Jeg tror også, vi bruger mere tid på bare at sidde og hænge ud og skate. Et sted, hvor man kan mødes. Det handler mest om, det er, at man kan komme lige som man er, og man kan bare være. Og der er sådan, det er ikke, fordi det handler ikke om, hvem man er. Det handler bare om... Der er heller ikke nogen, der dømmer nogen. Nej, eller... præcis. Det er bare et sted, hvor man kan være, sig selv rigtig. Og sådan, slappe af og hygge sig og få venner af det. Et projekt, vi bare sådan begyndte sådan at tage nogle forskellige stykker træ, og så... Man kan også sige, det vi ikke må bruge, det er jo blevet låst inden, så... Ja. Altså, er jo der, hvor der er plads til os alle sammen, og det er ligegyldigt, om du maler, eller graffiti, eller skate, eller scoot, eller blade, eller hvad end du har lyst til. Mm-hmm. Det er der, du bare kan være dig. Det kan samle for mange meget forskellige mennesker. Det kan give dig 20 venner for livet. Det giver dig, alle venner for livet. Nej, det bliver så cringe. Jeg er ked af at sige det, men det er også fællesskabet, fordi folk de er bare pisse søde. Præcis. Og jeg havde simpelthen ikke valgt at starte med at prøve at stå på skateboard, hvis ikke at menneskerne var så søde. Så menneskerne, det er det, der gør det. Jamen for mig er halv 12 et fristed, som folk selv skaber med kærlighed og vildskab og alt det, der nu er i et liv. Jeg skulle til at sige et ungdomsliv, men jeg synes egentlig også, det er i alle mulige andre liv, at folk har nogle perioder, hvor de ikke har det godt, og de har nogle perioder, hvor de bare shiner, og der er nogen, der er introverter, der er nogen, der er ekstraverter. Alle er på alle mulige forskellige måder, og de kan, hvis man gider, så kan man være her på lige præcis den måde, man vil. Og det er der ikke særlig mange steder, der er. Hvis jeg også godt må være lidt corny, ikke også? Jeg kan sammenligne halv 12 med at køre på motorcykel. Det er jo begyndt på her på mine gamle dage, ikke også? Det er jo friheden. Ja. Det er friheden, og det er det der med, at det er et fristed og et frirum, og det har det... Altså, det har været med til at danne mig i hvert fald igennem min ungdom. Og jeg kan se tilbage på det, nu når jeg er blevet lidt ældre, og være sådan, at det stadig er en stor del af mit liv, og har måske været med til ligesom at lave en del af min identitet. Så hvis man fjerner skating og det hele, altså fællesskab og alt det der, så er det ene og det andet. Det er også sådan der, men det har bare været et neutralt sted at mødes, hvis man lige har været lidt ud over det så vanlige og whatever, ikke også? Altså, så har det sgu været fedt at mødes der, ikke? Jeg ved ikke, hvis jeg skal snakke om halv 12, så ved jeg ikke, altså, jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal starte eller slutte henne. Det er jo alt. Jeg ved ikke, hvis jeg skulle beskrive halv 12 med et ord, så ville jeg sige alt. Det er hele mit liv. Ja. Halv 12 for mig, det er jo en kærlighedshistorie. Ja. Romantisk. Ja. Jeg elsker alle sammen. Ja, i lige måde. Et samspil med et sted med plads til flere forskellige, nogle vil nok kalde det subkulturer, men et fristed for unge mennesker. Nu skal det ikke lyde som sådan noget Christiania, ungdomshus noget, men et sted at finde sammenhold og hygge som andre mennesker, og på trods af, at man kommer fra forskellige baggrunde. Hvem er Fællesskab og fællesskab. Alle er velkomne. Vi har skateboarding at mødes om, og kan du lide det, så er du velkommen. Det er fedt. Ja. Menneskerne. Ja. Det er fucking chilleren. Man får altid en pissefed aften herude. Og der er bare god stemning hele vejen rundt. Der er bare altid plads. Ja. Det er så nice. Ja. Jeg tror, at det er det der med, at det er virkelig meget vores. Men det er vores for andre. Ja. Vi ligesom har den der gruppe, halv 12-gruppe, som er et fællesskab i sig, men det er også et større fællesskab ved siden af. Det er i bund og grund lidt det der, og det lyder meget kliché, men at være en del af noget større, som også er noget større for andre, end bare dem, man selv er. Det er jo legeplads. Ja. Altså, det er det jo. Det er jo bare... Og frihed og sådan det der med, at det er vores sted. Altså sådan... Det tror jeg er det, der gør det for mig. At det er vores sted. Vi kan bygge, hvad vi fuck vi vil her. Vi kan lave, hvad vi vil her. Vi kan... Det er bare fedt, at det er sådan lidt trashed. Ja. Og det er fedt fællesskab, der er herude. Præcis. Og ja, da jeg kom, ville jeg jo gerne skate, men jeg blev jo for vennerne.
Det er jo et stort privilegie at sådan have, altså bare kunne tage ned og bare kunne bruge den. Så er det også fællesskabet og alle de frivillige. Ja. Så synes jeg bare, det er fedt at skate. Man kan skate altid, ligesom det Tobias siger med nøgler. Ja. Det synes jeg bare er dejligt. Ja. Og så er det også fedt det der med, for eksempel jeg startede som junior, og det der med at blive sådan ført igennem, hvordan man er i en skatehal af de store, det var Sofus og Felix og Bjørn dengang. Det synes jeg var fedt. Jeg føler altså, at det er rimelig godt sådan et frirum at komme til, både hvis jeg skal lave leisure, eller sådan. Ja. Det er et virkelig fedt fællesskab, som jeg har fundet her, som jeg ikke rigtig kan finde nogen andre steder. Ja. Altså bare alle ligesom er samlet om skating, og alle er søde ved hinanden og inkluderende uanset niveauet. Altså det er virkelig en fed blanding af mennesker, hvor alle ligesom har det til fælles. Så det er bare sådan, jeg føler mig i forhold til andre steder, jeg har skatet, har jeg altid følt mig meget hjemme i Halvtolv allerede fra starten af, fordi folk virkelig bare er sådan indbydende og velkomne over for hinanden. Så sådan, det er bare rart at være her og bruge sin tid med. Hver gang man kommer til hold 12, og man tror, man ikke skal have session på, så får man det altså alligevel. Fordi alt er lavet af træ. Man slår sig ikke. Alle er pædagoger for hinanden. Ja. Og så også bare friheden til selv at kunne få lov at bygge ramper og sådan noget. Hvis jeg gerne vil bygge en rampe, når jeg kommer over i stedet for at skate, så kan jeg bare få lov til det. Eller hvis jeg gerne vil fikse en BMX eller whatever. Folk er meget sådan omsorgsfulde og hjælper hinanden meget. Ja. Jeg har aldrig mødt noget andet sted, hvor der er folk lige så forskellige. Og en hel masse adgang til at blive bedre til at skate, det er fedt. Perfekt. Der er måske Danmarks bedste skatefællesskab. Det tror jeg også. Det tror jeg også. 100%. Alle andre skatehaller er ikke lige så sådan familieagtige. Jeg elsker bare communityet, og det er en fed park. Det er bare sygt fedt at være herude. Det er sådan, alle venner herude, selv på nær, sådan, altså alle er forskellige aldre og køn og alt, men alle er stadig venner herude, det er sådan virkelig fedt, at sådan, det er bare et stort community. Ja. Jamen, Halvtolv er et sted, hvor alle ligesom kan være sig selv og bruge tid på det, de godt kan lide at gøre. Som er for det meste af at køre på en eller anden slags hjul. Og det er gode fællesskab, gode venner, gode tider. Ja. Drik nogle sodavand, skate noget, lave nogle kickflips. Kom væk fra den kedelige verden. Ja. Det var alle vennerne, der var det samme sted. Og så